Men da jeg stod på knæene og ud af dyner, når jeg sprang, så jeg julemanden kysse mor. Hun blev ikke rød, nej ikke spor. Ето, хайде Cynthia. Men I var far. Så heldig. Hvis han havde stået og set julemanden, så den kysse mor. Ja, flot. Det Det fik jeg. var dig. Ja, det var bare jeg og mamman. Ja, og ønklapper. Men det var Carla, mor. Var det Carla? Ja. Okay. Hun var bare kommet på besøg, mor. Okay. Vil du Cynthia med dig? Jeg synger en næste sang. Mhm. Må du have